samme betydning for landsholdet, som salt har for en suppe. Hvis vi tager i morgen, så er det klart, så vil der nok være en del udskiftning for en del spillere på holdet måske. Ikke? Fordi så har vi jo heller ikke slået til med uafgjort i Makedonien og nederlag på hjemmebane, så er det klart. Så har vi jo ikke slået til som hold heller. Den tager vi lige en gang til. Ganske kort gennemgang, altså debut til Jens Risager med nummer 6, og så er der ellers Brian Steen Nielsen på midtbanen med nummer 7 i stedet for John Faxe Jensen. For Weber, og det bliver Weber. Det Greise rykker, det bliver farligt, og belgierne er foran med 1-0. Målscorer nummer 9, Mark de Greise. Naturligvis ham. Weber igen med fremme, og det er ham, der får hættet. Han går fra positionen, eller ja, til gengæld. Nils Hansen. Kim Vilfort. Han havde en chance tidligere, og 10 minutter før pausen. Udligning, og det kan blive meget vigtigt for danskerne her. Det var en fuldstændig helt kikser fra Mark Riber, der førte til Vilforts mål. Der har vi igen Vilfort, altså. Vilfort, han står altid, og han laver nogle mål, altså, hvor han står de rigtige steder. Og det er jo også en gammel angriber, og her ser vi det så igen. Mark kommer virkelig godt op. Han rammer den halvskævt, og så står Vilfort derovre og hætter den ind. Strudal, Laudrup rykker for ham. Der skulle også en mand, der rykkede over i højre side, men Strudal holder godt på den. Brian Laudrup rykker fri rent faktisk. Og så kan der skydes Mark Strudal. Ej, det er synd. Han er også godt fodpareret af Gilbert Baudard. Men utroligt, som belgierne slap markeringen af Brian Laudrup der. De er åbenbart bange for Mark Strudal. Det er klart, altså. Han får også kæmpet sig igennem en 3-4 mand der, og han er jo stærk som en løve, Mark, ikke? Så virkelig godt spiller Mark igen. Og det er Kim Vilfort. Det er klappet fra banen, målscoren. Og John Faxe Jensen, der altså i dag har optrådt i en uvant rolle. Bænkevarmer. Sidst han var det var i 1990, lad os lige vente med det. Her er det John Jensen, ja! Han scorer med chatten for første gang, han rammer bolden og rører bolden. Danmark i front, 2-1. Og det vil jo sige, at jeg var rent af Faxe, den der. Ja, det er godt set, at Rikard han skifter ud der. Ja. Og målmanden så gudskelov ikke noget som helst der. Ja, det var godt, John, han tager. Skål, John Jensen. Han tog Vilforts plads ind i feltet, og det er det, vi skal have midtbanefolk ind i feltet, ikke? Så fantastisk, John. Og det er jo anden kamp i træk, vi smider en mand ind, der får scoret. Ja. Sidste gang i Makedonien var det Flemming Poulsen. Og prøv at se, kort aftrækker det hele. Ja, man må også sige, at Mark Strudal har en god fortjeneste i det mål. Prøv at se, hvordan han holder forsvaren væk, ikke? Og skriner den tilbage, og der kommer John med et fantastisk venstreben. Super, John! Der skal vi øve på ham. Det ved ikke, hvor længe. Det er utroligt, at han aldrig får scoret for Arsenal. Det er jo godt. Ja, det er også godt af Lars der. Og det er lige så godt. Og ikke bedre af Brian Laudrup. Lars Olsen har været op mange gange. Lægger den præcis til Brian Laudrup. Og ind til Strudal. Ja! Så bliver han også glad i aften, skal jeg love for. Mark Strudal 3-1 til Danmark med 4 minutter tilbage. Klassisk kontraspil fra danskerne, og det er det, vi er bedst til, og det er det, vi har gjort i dag. Ja, men der må man også tage hatten af for Lars Olsen. Altså, det er Klimmerne gået med helt ned fra højre siden af, og så kommer med op og får sendt Brian afsted med en genial aflevering. Ja, man skal ikke afskrive den gamle endnu, det mener jeg ikke. Helt klart. Og man skal bestemt heller ikke afskrive Strudal. Han vidste, hvad der var under opsejling, da vi tog fat på det her kontraspil. Og han straks så lige præcis det, der var nødvendigt her. Klimmerne spiller Lars Olsen og Brian også. Ikke? Ja, det er et flot opspil. Der var lidt hårdere i første halvleg. Og så igen. Og så endnu en spiller, man kan betegne med et V, nemlig en Wilder og Willy Mark Strudal. Og i den grad ville noget her i dag. Og han ville vinde, og det var lige præcis, hvad vi gjorde. Lars Olsen kan godt begynde at lade op til den næste landskamp. Det bliver den 16. november i Spanien.